hedder Martin Thorborg, og jeg er administrerende direktør i Visma Dineo. Vi havde Peter fra en eller anden quiz på besøg her forleden, hvor vi havde en fødselsdag, vi skulle fejre. Og det var et super arrangement, og det er en fed ting at holde, fordi det er noget, som alle kan være med i. Der er både en blanding af musikspørgsmål og filmspørgsmål og alt muligt andet, og så er der almindelig banko indeni. Så det er noget, alle medarbejdere kan deltage i, og det er noget, alle synes er pissegægt. Så det kan jeg varmt anbefale. Så ring til Peter og få underholdt virksomheden. Flere af kategorierne er bygget op af materiale, der handler kun om jer. Tak fordi I kom! Skal den næste quiz ikke være jeres?